Mit navn er Louise, og jeg er i gang med uddannelsen til tandklinikassistent. Og den uddannelse synes jeg er meget bred. Man lærer at assistere ved stolen og alt, hvad der følger med det at have patienter. Det kan f.eks. være vejledning og røntgenfotografering, men man lærer altså også at løse de her administrative opgaver. Uddannelsen den veksler mellem praktik og skoleforløb, og det kan jeg virkelig godt lide. For det, jeg lærer på skolen, det har jeg brug for på klinikken, og det, jeg lærer på klinikken, det kan jeg både teoretisk og praktisk få lov at fordybe mig i på skolens klinik. På skolen har vi blandt andet naturfag og psykologi, og vi veksler mellem at arbejde med de individuelle opgaver og gruppearbejde. Og på klinikken er det nemlig også vigtigt, at jeg kan løse visse opgaver på egen hånd, mens andre opgaver løses i teams. Vi er flere faggrupper samlet om at give patienten den bedste behandling, og det er så skønt at mærke, at man har kollegaer, der brænder for det samme som en selv. Og fordi vi har med mennesker at gøre, er der ikke to behandlinger, der er ens. Og det giver altså det her afvekslende job. Det er dejligt for mig at vide, at mit bidrag til behandling også er afgørende for patientens oplevelse. Jeg elsker, at jeg kan være med til at give patienterne en god oplevelse ved at gå til tandlæge. For jeg ved jo godt, at der kan være nogen, der ikke synes, det er det allersjoveste. Ofte møder patienten mig, før de møder tandlægen, så det er også ret vigtigt, at jeg forstår at aflæse og møde patienten i øjenhøjde. Jeg synes også, det er dejligt, at der er så stor udvikling inden for faget, blandt andet digitalt. Det gør nemlig, at jeg har mulighed for at udvikle mig fagligt, men det, der også betyder rigtig meget for mig, er, at jeg har et arbejdsliv, der giver mig muligheden for at prioritere min lille familie.